fantasibogen. Hej, jeg hedder Emma Strøm Jensen, og jeg vil gerne interviewe Astrid Søe Kibsgaard i dag omkring bogen Det forsømte forår af Hans Jarfik. Først så synes jeg lige, vi skal komme ind på tidsperioden, hvor bogen er skrevet. Den er skrevet i 1940, og det er i mellemkrigstiden om opgør i elendighed. Og her var socialrealismen et rigtig godt begreb at bruge. Ordet socialrealisme, det er nogle tekster, der er skrevet, som afspejler sådan den realistiske verden, som der også ligger lidt i ordet. Det er særligt for socialrealismen, det er at fokusere på underklassen, dem der lever under dårlige vilkår og har nogle sociale og psykiske dårlige vilkår. Og det kan man også godt læse i litteraturen, hvor man bruger litteraturen til at sådan vise verden og opfordre verden til at ændre nogle af de forhold, de har. Og man kan sådan mærke forfatterens sympati i teksterne, og hvad det er, hans budskab og hvad han skriver handler om. Det var sådan lidt om tidsperioden, og det kan vi så finde ud af senere, efter det så passer til den her bog, som vi nu engang har læst. Ja. Og først så har vi jo forfatteren Hans Jarfik, som er stor i den her tid. Han er født den 8. april i 1905 på Østerbro i København, og så døde han så den 28. januar 1979. Han har skrevet en række romaner, og udover så har jeg læst, at han har lavet nogle rejsebureauer, rejsebeskrivelser og nogle malerier. Vil du ikke prøve at komme lidt nærmere ind på, hvilken person han var? Jo, jamen altså Hans Jarfik, han var rigtig optaget af det at skrive, men han kunne også rigtig godt lide at lave de her billeder, og det var tit sådan nogle idylliske urskovsbilleder, som han malede. Desuden så var han hele hans voksne liv faktisk stor tilhænger af kommunismen, og han var også selv kommunist. Så derfor så var han også en stor tilhænger af den datids sådan østeuropæiske styreformer. Det var dem, der eksisterede under 1. og 2. verdenskrig. Ja. Så. Nu når du siger, at han er kommunist, og han er forfatter, og sådan, kan man se det på hans litteratur, og for eksempel den her roman, vi har læst, Det forsømte forår? Ja, det er jo faktisk det sjove i det. Det kan man faktisk ikke, fordi det afspejler sig ikke rigtig i hans litteratur, at han netop havde den her forkærlighed for de kommunistiske styreformer. Men det er også det, der gør, at hans litteratur den dag i dag faktisk stadigvæk er rigtig anerkendt og bliver brugt rigtig meget. Det er netop det her med, at selvom han var kommunist, så afspejler det sig ikke i hans litteratur. Men desuden så er Det forsømte forår sådan lidt en roman, som vil brænde sig fast på ens nethinde, fordi den har sådan nogle rigtig sarkastiske bemærkninger og fortæller, hvordan det her møde med den sorte skole, det er for alle de her små skoledrenge her, hvor deres sådan helt selvstændighed og deres fantasi, den faktisk bare bliver stjålet fra dem, lige så snart de begynder at gå i skole. Og det er også sådan en slags roman, der viser, hvorfor at de her drenge her i løbet af deres liv og deres skoletid, så bliver det faktisk sådan, at de bare forsømmer hvert eneste forår i resten af deres liv, på grund af, at de har gået i den her skole her. Ja, altså romanen, den følger man nogle drenge helt fra starten af mellemskolen, hvor de bliver optaget, til de er omkring de 25 år, og sådan, de afslutter studentereksamen og skal ud og mødes for at fejre jubilæum. Og det gør jo også, at romanen den er kronisk opbygget og har den der kollektive romanstil. Nu når man følger sådan drengene helt fra start til slut i skoleforløbet eller skoleopholdet, kan man se det på drengene? Hvordan ændrer det drengene? Jamen altså, da drengene de optages i mellemskolen, der er de faktisk alle sammen nogle helt selvstændige individer med nogle fremtidsdrømme og håb for, hvad de gerne vil ud og gøre. Men da de så igen mødes til det her jubilæum, som de jo mødes til 25 år efter de er blevet student, der er de faktisk blevet nogle forkrøblede og helt forkerte personer alle sammen. De er sådan næsten blevet nogle misfostre, der bare lever efter det her system, som de er blevet lært af skolen. Men det er også på den her måde, det sådan bliver tydeligt for os, at de her skoledrenge, de faktisk bare er blevet gjort til nogle store bange mænd, som er blevet uddannet til at videreføre det skolesystem, som de selv var så trætte af, da de var små, men som er blevet en realitet for dem, og faktisk bare er blevet det rigtige for dem. Altså hvis vi nu går ind i den her roman, Det forsømte forår, så har den jo sådan et klassisk kriminalplot, og vi hører om Lektor Blommes
død, hvordan han bliver forgiftet i hans mælkebolsjer, og hvordan morderen aldrig bliver fundet, og man har jo lidt den der tanke, at der er ikke nogen, der vil dræbe Lektor Blomme, ja. Og det er jo så skrevet en stor, den er sådan underspillet af stor ironi. Men sådan fra indledningen, så springer man jo lige frem til jubilæet, og den er jo egentlig rammer om resten af romanen, og vi finder dem her portrætter af alle jubilarerne. Hvordan det har påvirket dem at gå i den her sorte skole, og hvordan det har berørt dem og forskrækket dem og gjort dem bange for resten af livet. Ja, det er rigtigt, men vi skal jo faktisk helt frem til kapitel 15, før vi kan komme ud af alle de her rammer om jubilarerne. Fordi det er først her, at Hans Scherfig kan rigtig gå i gang med de her beretninger om jubilarernes mellemskole- og gymnasietid. Og den her periode, som han så begynder at fortælle om, den strækker altså så over cirka 7 år af deres liv. Og som læseren, så bliver det også hurtigt klart for os, at romanen, den skildrer lidt alle de her drenges drømme og tanker, som faktisk ikke kan tolereres, og hvordan de så lige så stille bliver slået ned, og så begynder de lige så stille selv at glemme dem. Og desuden så viser den også, hvordan de her drenge, de faktisk bliver tvunget til og bliver opdraget til, at de skal bare kunne alt muligt udenadslære, helt udenad. For eksempel så er der et tidspunkt, hvor der står, man må huske, at når 2 sekanter skærer hinanden og er produktet af den ene sekant og dens uden for cirklen liggende stykke lige produktet af den anden sekant. På grund af, at de så skal have alt det her viden banket ind i hovedet, selvom de kun er 12 år gamle, så er det også nogle gange nødvendigt for lærerne at gå lidt til noget fysisk og psykisk vold. Og derfor så slår alle lærerne faktisk også med en ret proper næve i skolen. Og der er det så særligt ham, læreren her Blomme, som der er rigtig god til at benytte sig af den her form for både psykisk og fysisk vold. Og en af eleverne faktisk, ham der hedder Edvard Ellestrøm, det var hans yndling, da de var små, altså Lektor Blommes yndling, da de var små. Men så lige stille som han bliver ældre, så begynder han at komme i puberteten, og han får en stor grim næse, og han får bumser og sådan noget. Og så kan Lektor Blomme lige pludselig ikke lide ham mere. Og så gør han ham til et stort sådan rigtigt nervevrag faktisk, fordi at han er så god til at mestre den her alliance mellem frygt og magt, og udøve den på eleverne. Så det er lidt uhyggeligt. Ja, nu når du snakker om Lektor Blomme, altså synes du, Hans Scherfig, han kommer ind på den her, på skolens metoder og kritiserer skolens opbygning og, ja, hvad kan man sige, altså måden skolen, de går ind og påvirker børnene og psyker dem? Ja, det synes jeg egentlig, han gør, fordi at igennem romanen, så bruger han sådan lidt et mikrokosmos, hvor at han går ind og kritiserer samfundets mønstre og strukturer, og den sociale lavdeling, den bliver også rigtig, rigtig tydelig i romanen, fordi der er et tidspunkt, hvor en af drengene, han kommer til at kalde pedellen for Herr Petersen, i stedet for Petersen bare. Og det må han ikke, fordi så vigtig er pedellen ikke sammenlignet med lærerne. Det er kun lærerne, man må kalde for herre og fru. Desuden så bliver det også ret tydeligt, at lavdelingen er vigtig, selv uden for skolen, fordi at det er også vigtigt for drengene, at de får bedre karakter end deres venner, fordi ellers så er forældrene ikke glade. De skal lige være det mere end deres venner. Men i begyndelsen af drengenes skolegang, der har de også stadigvæk lidt overskud til sådan at tænke, der har skolen ikke gået ind og ødelagt det. Samfundet har ikke gået ind og sådan ligesom knækket dem lidt. Fordi her danner 4 af drengene faktisk sådan en modstandsgruppe mod skolen og mod systemet, som de kalder Den Sorte Hånd, som sjovt nok har kampråbet død over Blomme, deres lærer der. Men til sidst, så da eksamenslæsningen den lige stiller sig fat, så bliver de sidste sådan rødder af frustration, de bliver bare trykket ud af de her drenge her. Så de tænker godt med, at de har ikke tid til at prøve at kæmpe for det, de tror på, fordi de er nødt til at følge med systemet, fordi ellers så er de hæklet af, og så har de ikke en chance, så vil de blive pedel ligesom Petersen. Og romanen, den har så også en ret avanceret komposition, fordi at vi faktisk gennem hele romanen både er vidne til flashbacks og flashforwards, og de her både flashbacks og flashforwards, de gør også lidt, at man mærker, hvordan tiden den flyder lidt sammen for både drengene og for alle de andre i romanen, og hvordan det faktisk bliver lidt sådan, at drengene de bare nærmest bliver sat ned i noget cement, og så bliver de bare
så støber det, og så sidder de bare fast der resten af deres liv. De kan ikke komme videre derfra. Ja, nu skal det jo ikke være nogen hemmelighed, jeg har også læst den her bog. Og jeg synes, det afsluttende kapitel, det er ret mærkværdigt. Fordi der vender man jo tilbage til den her rammeforestilling, hvor cirkelkulturen, den er der på en effektfuld på det sproglige plan. Der bliver hyppigt brugt gentagelser og den enkelte ord og hele sætninger. Desuden så bliver det for eksempel forår benyttet i mange forskellige situationer og har mange forskellige sammenhænge. Det her det vidner Ledes skoledrengenes opfattelse af livet er netop sådan klaustrofobisk og kvalmende. Det bliver sat op mod den sætningopbygning, der er, og sætningerne bliver både korte og forbundet med og det giver sådan lidt en fornemmelse af et rigtig højt tempo, der kører igennem romanen. Det kan godt være, at livet er sådan lukket og cirkulært for dem, og de har travlt, når de er i det. Så de har sådan lidt den der er ingen tid at spilde. Sådan, de er hele tiden ved at komme for sent. Altså, påvirker det fortælleren, og kan man se det på sådan en fortællerstemme, der bliver benyttet? Jamen det kan man jo faktisk, fordi altså gennem hele romanen, så er det Hans Scherfig's helt egen sådan særlige fortællerstemme, der sådan regerer. Og den bevæger sig også sådan ind og ud af synsvinkler, og den bliver udbrudt af sådan nogle geografiske og tidsmæssige afstande. Og det kræver også en rigtig, rigtig stor opmærksomhed for læseren at fange alt det her, og også hans flittige brug af ironi og forskydning og indirekte tale, og så fortællerkommentarer blandt andet. Fordi Hans Scherfig, han er rigtig stor benytter af alle de her. Desuden så han kan godt lide at bruge sådan ord som mand, der jo faktisk er et personligt pronomen, og det giver også en rigtig tydelig effekt, at han er så stor bruger af det. Men af og til så benytter han også det her indirekte tale, som jeg jo nævnte før. Ja. Og det er sådan et middel, der giver samfundet en mulighed for at have en stemme. Og det kan man høre, da han for eksempel skriver, at man kan ikke bare være, man må have en stilling og et fag og et embede. Og i de her tilfælde, der er det faktisk fortællerens distance, som bliver gjort rigtig tydelig, og det følger læseren ret let trop, fordi at det bliver gjort på den her måde. Men i andre tilfælde, der er det også brugen af pronomener, i stedet for som faktisk giver lidt fornemmelsen af nærvær og samhørighed mellem personerne. Fordi at den her brug af pronomen, i stedet for at bare gøre dem lidt almindelige, den giver dem sådan lidt følelser og giver dem tanker, og de er faktisk også rigtig sådan, tit ens for dem. Og det kan der også komme sådan et lille eksempel på, sådan, hvor han har skrevet, at ved eksamenstiden, der har man nervøs mave, kvalme og klamme hænder, og så er det forår, men man har ikke tid til at tage sig af foråret. Og fordi det her dobbeltsyn så eksisterer, så er det også muligt for Hans Scherfig at give både systemet og individerne en stemme på samme tid, uden at det på noget tidspunkt sådan betyder, at sympatien den ligger enten det ene sted eller det andet sted. Det må man sådan helt selv afgøre, hvor man vil have sympatien hen. Og igennem romanen så bliver der sådan lidt klart for os, at selv den dag, da alle drenge de faktisk har fået deres studentereksamen og sådan har mulighed for at træde ud i den virkelige verden, så lever skolen stadig videre i dem, og de viderefører det faktisk bare, selvom de havde en lille brud af sin frustration, og at de gerne ville prøve at kæmpe for at slippe ud af det, så gør de det ikke, da de har muligheden for det, og da de har mulighed for ligesom at gøre noget andet end alle de andre, der bliver student. De fortsætter bare som alle andre. Ja. Her til sidst skal vi så ikke lige samle op på det, og sådan, hvad synes du om bogen? Og Jamen altså bogen, den er faktisk rigtig god, og den har sådan lidt alle mulige forskellige nuancer og synsvinkler, men altså på trods af det, så får den også givet en rigtig utvetydig karakteristik af, hvordan angsten den ligesom kan æde sjælen op, og hvordan angsten den bare kan tage alle ens drømme fra en. Og derfor så bliver der sådan lidt sådan, at Det forsømte forår, det er sådan en bog, man læser, men du glemmer den aldrig. Selvom du ikke har læst den, så du kan den udenad, så vil du ikke glemme den. Fordi at den der angst, der som drengene oplever, den føler du også lidt selv, mens du læser den. Ja, så vil jeg gerne sige tak til Astrid og Sofie Kisper for det her dejlige interview. Og så bliver vi lidt klogere på Det forsømte forår, og den kan så stærkt anbefales. Som vores lærer siger, så er det sådan en bog, alle studenter skal have læst en gang i sit liv. Og det er jeg enig i. Helt enig.